Mit navn er Michael Rose. Jeg kommer fra FMC. Vi står her, som I ser, midt i en rapsmark. Og det, jeg egentlig gerne vil snakke om, det er det, I skal gøre, når I skal til at etablere næste års rapsmark. Det vil sige, når vi kommer hen til august eller noget i den stil, hvor vi skal have sået rapsen, i hvert fald inden udgangen af august, lidt afhængig af, hvor vi er henne i landet. Jeg tænkte jo, at vi kunne godt prøve at gå ind her og kigge på, hvad man ville have opnået, hvis man havde sprøjtet med de her 0,25 liter per hektar centium, som man må bruge op til 3 dage efter, man har sået sin raps. Vi skal huske, at centium er et produkt, som man bruger før fremspiring. Og i øjeblikket står der på etiketten, at man skal bruge den op til 3 dage efter såning. Det, der jo egentlig er interessant at se her i den her mark, som ikke er blevet behandlet med ukrudt, det er jo, at når vi kigger her, hvor der er lukket op ned til sprøjtesporet, så kan vi jo se faktisk, der er temmelig meget enårig rapgræs. Og det ved jeg jo, at hvis vi har god fugtighedsforhold om efteråret, så har vi omkring 85-90% effekt på sådan noget som enårig rapgræs. Så det vil vi med lethed have kunne tage væk fra sådan en mark her. Så står der lidt ærenpris. Dem har vi også en vis effekt på. Der står nogle stemmorblomster. Dem har vi måske knap så meget effekt på, men lidt ved det gavne. Så ved vi, at sådan noget som fuglegræs, det er vi fantastisk effektive til. Så det vil også være noget af det, som ville være væk, hvis ellers der var blevet behandlet med centium. Nu skal vi også se, når vi kigger her, så kigger vi ned i en åben afgrøde, som konkurrerer dårligt. Og det gør jo også, at ukrudtet har fået rigtig gode levevilkår her også. Så de står jo også rigtig fint og blomstrer, vil nogen sige. Vi ved også, at sådan en fætter som den her, hyrdetasken, den har vi 7-98% effekt på. Så bruger man centium, så har man ingen problemer med hyrdetaske. Så er de fuldstændig væk. Og endelig så ved vi, at en art som for eksempel buresnære, som også i visse egne af landet kan være et stort problem, den har vi også rigtig god effekt på, når vi bruger de der 0,25 liter per hektar centium. Så det synes jeg helt sikkert, man skal tage med ind i sine overvejelser, når man begynder at planlægge etableringen af vinterrapsen næste år. Selvom vi står her den 13. maj på Christianshøj, så kan vi jo godt kigge lidt ind i fremtiden og tænke over, hvad der skal ske i forhold til ukrudtsbekæmpelse i næste års vinterrapsmark.